Med Peyrons maleri af Sokrates' død, som vi står foran her, er vi kommet til slutningen af 1700-tallet. Nu er det neoklassicismen, og hovedmålet for neoklassicismen var at kigge tilbage til antikken. Antikken er til stede i maleriet selvfølgelig med det tema, som Peyron har valgt. Vi ser Sokrates, der eksekverer sin egen dødsdom med stoisk ro. Han sidder her på et leje og skal til at tage giften, en skarntydesaft. Og han agiterer og forklarer og er sit eget rolige jeg, som altid. Rundt om ham hersker ikke samme stoiske ro. Alle hans elever er dybt ulykkelige over, at de nu skal miste deres lærermester.